og rundt omkring på tribunerne bølger og vifter de blå-hvide flag. Det er GF, det er Gymnastikforeningen fra 1880, der i sin 10. pokalfinale vinder den 8. sejr. Det er ungdom, det er gå på mod, det er en træner, der tog chancen og lagde en god holdtaktik, men også en satset holdtaktik, der trækker det længste strå her og altså sikrer sig en plads i Europacupen for pokalvindere. Så AGF har levet op til det, som Troels Rasmussen talte om i formiddags, at dette er kampen for AGF. Det er målet, eller det var målet at komme i finalen, og målet var naturligvis også at vinde. For med al respekt for fjerdepladsen, som man har i Superligaen, så var det nok ikke der, man skulle lægge sine æg. Chancen for en UEFA Cup-plads var trods alt beskeden. Men altså her Lars Lundqvist, som spiller både dansk mester og dansk pokalvinder, og nu altså også som træner. Han overtog jo trænerposten, da Ole Brandenborg blev fyret i 1990. Og så er sejrsbrølet slutsignal. Og finalist, vinder en kendsgerning. Og AGF og ned til Claus Elgaard, der står med vindertræner Lars Lundqvist. Lars, tillykke med det. Var det hårdere at sidde udenfor her, end det var at spille, dengang du selv var i finalen? Ja, men kampen fik jo det, eller den udgang, som vi gerne vil have. Vi kommer hurtigt foran og får kampen til at spille på vores præmisser. Og det var, hvad vi havde håbet på. Jeg var også godt klar over, hvis mine spillere kunne spille deres bedste, så havde jeg folkene, der kunne slå 1903. Men nu siger de spiller på jeres præmisser. Hvad er det, I gør, så de kommer til at spille på netop de præmisser? Altså, vi foretjekker dem i starten og scorer et flot mål, og så er de tvunget til at komme. Og det er jo hvad vi gerne vil have. Og da vi så kommer på 2-0, så er det jo meget desto bedre. Og så var jeg godt klar over, at det bliver svært for 1903 at score 2 mål mod os. Det er din første rigtig store kamp for AGF på bænken. Har du nerver til det? Godt og meget fint. Han har vennerne med, for at vide fra siden af. Vi skal videre i jublen. Det gik meget, meget fint. Det kan man til gengæld ikke helt sige om arrangementet herinde på grønsværen. Fordi det har ikke været muligt for kontrollører og officials her at holde publikum ude bag stadionbanens barriere. Men man har heldigvis snor og hånd i hinanden. Altså 3-0 til AGF. Bo Harder var det, der åbnede scoringen i det 9. minut på en vidunderlig helflugter. Så øgede Søren Andersen til 2-0 efter 35 minutter. Og lille Palle Sørensen, indskiftet afløser for Søren Andersen, øgede koldblodet til 3-0 i de allersidste minutter af Sio Cup-finalen 1992. Og det betyder en præmie på AGF, en præmie til AGF for at vinde finalen på 100.000 kroner fra sponsoren. Det betyder en pokal, der er 29 cm høj og beklædt med guld på 22 cm, som også har en fin værdi. Det betyder en præmie til spillerne på 168.000 kroner til deling. Det er noget med 12.000 til hver oven i de 100.000, de har fået for at nå finalen. Og så her er altså nogle skuffede 903'ere. Til dem er der ingenting andet end æren ved at have været med i en god finale, som meget langt af vejen var underholdende og i hvert fald hele vejen igennem spændende, men hvor det altså var de unge, agerige, kampiorige AGF'ere, der trak det længste strå. Kulturminister Grete Rostbøl skal overrække pokalen. Jørgen Top Girobank kommer med tjekken, og Claus Elgaard kommer med Søren Andersen til et frisk vinderinterview. Stemningen hernede, det må være den største fodboldoplevelse, du har haft. Ja, jeg har oplevet noget lignende. Altså alle de her ting suger op, ja, det er fantastisk. Er det noget med, der overstiger simpelthen alle forventninger, det her? Ja, det overstiger alt, hvad jeg har forventet. Alt simpelthen. Men du har vel alligevel drømt om det? Ja, selvfølgelig har haft det lidt i baghovedet. Det måske kunne blive sådan her, ikke? Men det er mere, end jeg forventede. Hvad er det, der gør I så meget bedre end træerne i dag? Jamen, jeg tror, vi er mere motiveret, fordi det er på hjemmebane med 20.000 tilskuere, ikke? Og så kan vi bare det hele i dag, ikke?
Tillykke med det. Tak skal du have. Motivation til forskel. Og inde et eller andet sted i den der klump af mennesker, der er altså AGF'ere og 1903'ere, vindere og tabere, som omfavnes og græder lidt, måske, mellem hinanden. AGF har jo oven på de nu 8 pokalsejre også 5 danske mesterskaber. Er en af de mest vindende i dansk fodbold. En rigtig traditionsklub. Pokalen, som jeg nævnte før, og som altså på et eller andet tidspunkt skal blive overrakt hernede i Mølleret. Ja, den har kørt siden 1982. Den gamle landspokal var fyldt med navne. Og så blev der udsat en ny. Den skal vindes 4 gange i træk, eller 6 gange i alt. Og som det ser ud i øjeblikket, så bliver det altså 6 gange i alt. AGF har sikret sig nok en aktie i den. Og her er det sponsoren, så vidt jeg kan se i Mølleret, Jørgen Topp fra Girobank, der gratulerer til højre med det lyse grå hår. DBU's formand Poul Hylgaard, som også er AGF'er. Ham må det også glæde. Meldes af AGF's tredje aktie. Og vi skal ned i Mølleret igen. Jeg er ude af stand til at se, hvem det er. Jo, det er den ene af jer. Og det vil sige, at vi må gå endnu mere frem for at få et mål mere. Og så er AGF jo bare simpelthen bare super gode til at spille på kontra. Og det er det, jeg synes, der er forskellen i dag. Det er ikke så meget det at tabe sådan en kamp. Er det mere måden at tabe den på? Ja, så det var, der var ikke noget at gøre ved det. Vi får en dårlig start, ikke? Og altså, jeg synes, at vi prøver at skabe en god kamp, ikke? Og så det er der bare ikke noget at gøre ved. Det havde været sjovt at tage til stranden i dag. Nej, det havde det ikke. Jeg synes, der har været en utrolig god stemning og alt muligt her. Selvfølgelig ville vi helst have vundet, ikke? Men sådan skulle det altså bare ikke være i dag. Ja, jubelen, de opstrakte arme, betyder, at AGF har modtaget pokalen. DBU's landspokal. Den er et eller andet sted dernede. Og vi kan jo så bare håbe på, at den også overlever denne medfart. Jeg kan se, det er AGF's anfører Kent Nielsen, der står. Der kan vi se pokalen. Udsat altså af Jyske Bank for 10 år siden. I øjeblikket er den tom. Det bliver den næppe ved med at være. Men fornem præstation af AGF. Og så skal der altså også overrækkes en fighterpokal. Den, som danske sportsjournalister har udsat. Og som ved en afstemning mellem de tilstedeværende sportsjournalister skal uddeles til finalens bedste fighter. Også den pokal er ny. Eller den pokal er ny. Og den er til ære for danske sportsjournalisters eneste nulevende æresmedlem, Gunnar Nu Hansen. Døbt Gunnar Nu pokalen. Den gamle fighterpokal, der har vandret siden 1955. Havde ikke plads til flere navne. Og derfor har danske sportsjournalister udsat ny. Og det er mig simpelthen umuligt at se i dette inferno af glade aarhusianer. Jo, der er den, pokalen. Og den er så givet til målscorer Bo Harder. Vi har ham her.